Dag og velkommen til Her kan du ikke fisk. Øjvind, han er vores fiskeriekspert. Det er mig. Og Øjvind, når du har fanget sådan en ordentlig krabat, ja. Hvordan fejrer du så det? Jamen, jeg fejrer det på den måde, jeg har et ritual. Jeg har mange ritualer, men et bestemt ritual, jeg plejer at bruge ofte, ja. Det er følgende. Du er da en satans kæl. Har du andre ritualer? Du kan tro, jeg er en satans kæl. Især når jeg er i byen med Johnny Hammerhaj. Okay, hvad ja, sker der så? Jamen, så tager vi en kop kaffe. Okay, fortæl. Jamen, det drikker vi bare direkte af kanden. Nej, direkte af kanden? Ja, fuldstændig. Det er for sindssygt, og vi bliver slet ikke til at styre. Nej. Hvad gør I så? Så tager vi ud fisk. Nej, sådan bare midt på natten? Ja. Det er jo nattefiskeri. Okay. Men det er noget, der hører en helt anden tid til. Okay.